Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi have et lille hurtigt kig på dørklokker, og det har vi jo kigget på før, men jeg har ligesom så mange andre brugt sådan en Mi Button fra Xiaomi, og som mange af jer derude ved, så er de jo ikke vandtætte og beregnet til at sidde udenfor. Så de går selvfølgelig lidt hurtigere i stykker end en rigtig ringklokke. Men nu er det simpelthen så heldigt, at min kammerat Lennart han har fundet den her Nexa ringklokke, som koster sølle 73 kroner. Og kan bruges i både Homey og Home Assistant. Det er dog lidt mere bøvlet for Home Assistant-brugerne, da de også skal bruge en eller anden form for RF Gateway. For eksempel en Sonoff RF Bridge. Vi kan jo lige tage et hurtigt kig på, hvor nemt den egentlig er at tilføje inden til Homey. Vi klikker som altid op på plusset og trykker ny enhed. Skriver Nexa. Og vælger den der. Og så den, jeg har her, den hedder LMLT-711. Og forbind. Tryk på knappen. Det gør jeg. Og bum, så er den der. Det kunne jo ikke være nemmere. Og hvis vi så lige prøver at oprette et flow, så kan vi lige se på NOR-kortet og vælge den her. Og doorbell is pressed. Så der er ikke noget fancy-pansy, men det virker, og den er beregnet til at sidde udenfor. Og bare lige en hurtig note til Home Assistant-brugerne. Som man kan se her på min Sonoff RF Bridge, så registrerer den rent faktisk også trykket, når jeg trykker på knappen her. Og det dukker også op herover i MQTT. Jeg har lavet en vejledning om, hvordan man flasher en Sonoff Bridge, og den vil jeg selvfølgelig lige linke til heroppe. Men udover det, så for selve det her med at få forskellige kontaktalarmer osv. til at virke i HA, det er jo ikke min spidskompetence på nogen måde, for jeg kører jo ikke selv med HA som primær smart home løsning. Så der vil jeg derimod linke heroppe igen, men til Dr. Seas, eller Dr. Seuss, jeg ved det sgu ikke. Men i hvert fald hans video omkring, hvordan man tilføjer forskellige kontakter via en Tasmota-flashed Sonoff Bridge ind til Home Assistant. For det tror jeg, I vil være meget bedre tjent med. Udover det, så var der ikke rigtig andet til den her video, for jeg har tænkt mig at lave en ny video snart, hvor jeg laver nogle nye flows til min dørklokke, hvor den her den så selvfølgelig kommer til at indgå, og så vil jeg lige putte lidt ekstra på, som vi ikke havde med i det gamle flow. Men det tager vi lige en separat video, fordi det er jo reelt set ikke relevant, hvilken type knap man bruger i forhold til at få det til at virke. Så vi ses bare en anden gang. Hej hej.